Han ligger også fint. Bajsa bliver udfordret. Han kommer skidt ud. Rune Fransen bliver reddet på stregen. Opfølger Jens Christian Sørensen. Endnu en redning. Dalgaard op på tribunen. Ej, vitterligt på. Måske igen. Kan gøre ondt på Vejle. Lad os prøve at se. Det er udmærket lagt til rette, og så er han bare selv klar til at hugge afsted. Ja, mangler lige de sidste par centimeter til os. Få muligheden at få pladsen. Teter på, men det også har en god chance. Mark Lett, og den er ikke slut endnu. To gode skud i bøssen. Skal vi have et sidste? Nej, det får vi ikke. God fodparade dernede fra Basha. Suna med bolden ud til Oliver Lund. Фомин получает мяч. Подача. Хорошо, Ондоуа выбил головой мяч. А Фомин так один оказался и в зоне. Конечно.